at være i lidt, lidt overskud. Nej, det koster det hele. Ja, det skulle jo det der hele der til det er jamen, halvt af det, det er frysset der også op. Jamen, som om det er over. Nå. Jamen, jeg hører også, de er, de er nye. De kniver øjen lidt tomt. Ja. Det ser godt ud. Ja, det er prøvet. Det er godt. Det er godt. Sjæl. Det er jo her, vi er. Det er det, han siger jo fedt. Hvad er det gøj? Er det noget gøj? Hey, hey, vi har et sjæv. Kan vi det? Position is very smart. From the top of the hill, the Pope could see the borders of the city. Now we are inside. So they live inside the world. Bishop, cardinal, priest, okay, the Swiss guard. Det er helt vildt. Jeg har
Ja. Nej. Jeg mener, vi skal sætte en nerve en time der. Smittede frak ind, gik i krig, den her. Hvad fanden er det? Gå hen op. Ja, det er det, jeg mand. Okay. Det er for dig, når du så ikke kommer til at tage på det, så er det det er ham, der har det flest. Den er god nok.